Procentpoint, hvad er det? Det er for eksempel, at hvis en vælgertilslutning til et parti i Folketinget er steget fra 4,2% til 5,4%. Det vil sige, at den er steget fra 4,2% til 5,4%. Så det betyder, at den er steget 1,2 procentpoint. Det var det samme, som hvis jeg havde sagt, at der er et eller andet, der koster 4,20 kroner. Det stiger til 5,40 kroner. Hvor mange kroner er det steget? Så er det jo steget 1,20 kroner. Nu snakker vi ikke om kroner, nu snakker vi om procent. Så er det steget fra 4,2% til 5,4%. Det vil sige, at det er steget 1,2 procentpoint. Det er noget helt andet, hvis det er stigning i procent. Hvis vi skulle finde stigning i procent her, så vil jeg sige, at den er steget 1,2, og den er steget fra 4,2 gange det med 100, så vil jeg finde stigning i procent. Så husk, der er forskel på at finde stigning i procentpoint og finde stigning i procent.